Hej så alle sammen, og velkommen til. Jeg har fået mig en tjener, og ham synes jeg lige, I skal introduceres til. Tjener! Det er Ole. Du er min tjener i dag. Det kan du tro. Så alt hvad jeg har af ønsker og ting og sager, der skal udføres i dag, det har jeg en tjener til at gøre for mig. Og den tjener, det er Ole. Ole tjener. Og jeg må sige, det er da med sanden et flot outfit, du har fået på i dag. Mange tak. Vi har faktisk lavet den der video en gang før. Ja, så hvem var lige det, der trak 19 og skulle være tjener to gange? Ja, det var Volde, fordi den video, den har vi mistet. Så jeg har forberedt nogle forskellige ting, vi skal i dag. Ja. Og det første, jeg godt kunne tænke mig, det er faktisk noget at spise. Og jeg gider sådan ikke bruge min tid på at køre langt efter det, så jeg synes, vi skal køre en tur ud på tanken. Javel. Så gør vi det. Jeg vil gerne have, at min tjener, han kører. Så må han jo gøre det. Ja. Det er... Det, nå, det er mig. Ja. Vi ses. Yes. Det går snille, det her. Så er det betonstation. Nå. Nå, Molle. Ja. Jeg kunne godt tænke mig to franske hotdogs. Nå. Med kajketjub. Er du sød at hente det til mig? Ja. Yay! Nu? Ja, ja. Nå, okay. Så skal han på hotdogjagt. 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 Det er faktisk fordi... Jeg har ikke fået noget at spise i 14 minutter. Det første, der går op for mig nu, er, at han faktisk er gået ind med sådan en liter sådan tjener. Det har slet ikke tænkt over. På overvej, så kommer han ind i butikken, og så kan de se, det sådan en tjener, der kommer ind, og så siger de bare, Molle, du skal arbejde her i 14 timer, inden du er fri. Han er nødt til bare at sige, ja, det skal jeg. Han kommer med pølser. Værsgo. Åh, det er med det er baconpøller. Så holder vi herover nu. Der er franske hotdogs. Hotdogs. De kan jo være forgiftet. Tror du? Jeg synes, du er nødt til lige at smage den først. Okay. Ja, vi skal lige være... Det kan jo være... En fed idiot. Kan vi smage den anden også? Ja, så smag den anden også. Det var godt, jeg ikke spiste den. Ja. Det var varmt. Jeg ved ikke, om brødet var forgiftet. Kan du ikke lige... Men noget, vi skal have fat på nu, I vil gøre, Molle. Det er, vi skal have fat på et lærred. Det ved jeg ikke, hvor man får fat på. Det er en opgave for min tjener at få fat på et lærred. Jamen nu, når du har spist din frøde morgenmad, kan vi så ikke køre et sted hen og finde et lærred, så? Så, Molle, nu går vi på jagt efter et lærred. Farvel. Men nej! Du gør næsten regne ud, som du kom tomhænden. Kom ud med ingenting. Nå, havde det? Ja, ja. I mærker, der har de lagret, men der er der allerede noget på i forvejen. Så bare male henover. Ej, det koster 700. Ved du, hvad vi gør? Nej. Vi kører lige derover. Vi skal lige over i superbrugsen. Det er fandme langt væk. Nå, jeg venter bare her. Ja. Nej, og så kommer han. Har du ikke noget med? Det er ikke nogen lagret. Nå. Køb pap. Der var ikke noget lagret, så jeg købte... Masser for... Jeg tror faktisk ikke engang, det er pap. Men nu har jeg noget at tegne på! Og efter du er gået, så kommer jeg i tanke om, vil du ikke gå ind og have en lind til en træretters menu til mig? Du må helt selv bestemme, hvad det skal være. Jamen, det gør jeg også. Det skal bare være en træretters. God tur igen. Ja, tak. Så er han her igen. Hvad har du købt? Det ved jeg ikke. Det finder du ud af, når vi kommer hjem. Må jeg ikke se det? Nej. Det skal jo være... En hemmelig ting. Nå, og nu skal vi egentlig bare hjem igen. Så vi ses hjemme. Woo! Så er vi hjemme, mand. Du er min tjener, du skal snakke pænt. Woo! Så er vi hjemme. Nå, tjener. Ja! Hvad skal der ske nu, Geil? Jamen, du har købt det der papir. Ja. Og det tænker jeg faktisk, det skal du bruge nu. Fordi at jeg kunne godt tænke mig, at du maler et portræt af mig. Okay. Et rigtig flot portræt af mig. Jamen, så vil jeg lige få sat noget op. Et lille lærred, som ikke var et lærred, men noget pap. Så hvis du nu finder plads over there, og finder plads over here. Og jeg kunne rigtig godt tænke mig, at der sådan i baggrunden af mig... Jeg tror ikke, der kommer til at være noget baggrund. Der skal være en lille baggrund. Der er nemlig to sørøvere. Det kan det ikke være, hvis det skal være closer. Der skal være to sørøvere. Vi starter. Det er jo en til en, det her indtil videre. Hold kæft, det ser vanvittigt ud. Det ligner bare pisse godt, ikke?
Nu skal du se her. Ja. Er du klar til at se? Jeg er klar til at se. Jeg har fået kasketten med. Jeg mangler lige en stjerne, men ellers så er vi good to go. Der er en tand, der stikker ud, som var en af dine befalinger. Hoodie, ansigt, øjenbryn, øjen. Hvis I godt kunne tænke jer at se den her i fuld format, så tager jeg lige et billede af den, så kommer den op her. Imponerende, imponerende, imponerende. Ved du, hvad jeg ligner? Jeg ligner, at jeg kigger over på en eller sådan noget, der lige har spist den sidste træstamme. Jeg synes, den er mucho grande beautiful. Det er den også. Og hvis du kommer herhen, så har jeg også den næste opgave til dig. Ja. Hvad er den næste opgave til mig? Jamen, jeg tænker nu, når du sådan har malet et flot maleri af mig, så synes jeg, at du skal supplere det lidt med digt. Jeg vil gerne have, at du sætter dig ned her, og så skriver du et digt til mig, som du læser op. Så har jeg så fået den opgave, at jeg skal skrive et lille digt til Guld. Så det vil jeg gå i gang med det samme. Jeg har skrevet et digt til dig. Ja, hvad handler den om? Den hedder Choco. Stort fedt bjerg, fyldt med Anton Bauer. Gulle er helt vild med det. Den faktor kan vi ikke slette. Chokolade mig her, chokolade mig der. Toms, det kan noget. Choco på min læbe, choco på mit tæppe. Is slash chokoladebåd. Nam nam, siger han højt. Så glad han næsten kan fløjte. Han spiser som en ged. Han er fed. Det var et digt, og jeg har faktisk jeg er i gang med at skrive en digtsamling. Jeg kan faktisk godt tænke mig, at du på en måde fortsatte det. Men jeg vil gerne have, at du ligesom laver det til en sang, så det skal være sådan en lille festsang, du synger for mig. Lad os prøve at tage den op igen. Stort fedt bjerg, fyldt med Anton Bauer. Gulle, han er helt vild med det. Den faktor kan vi ikke slette. Dun, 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 dun. Chokolade mig her, chokolade mig der. Toms, det kan noget. Choco på min læbe, choco på mit tæppe. Is-kroster i chokoladebåd. Nam nam, siger han højt. Så glad han næsten kan fløjt. Han spiser som en ged. Han er blevet fed. Chokolade mig her, chokolade mig der. Toms, det kan noget. Choco på min læbe, choco på min sæbe, is-kroster chokoladebåd. Chokolade mig her! Så har vi sat mig og fået et eller andet form for underholdning i dag. Jeg føler, jeg er så nødt til at lige at sådan sætte mig tilbage for at nyde de smukke ord. Tjener, kan du ikke være min fodskammel, mens jeg nyder disse ord? Nå, jeg skal være en sådan en. Så sidder man jo godt, så kan jeg sådan rigtig sidde og lige nyde. Chokolade mig her, chokolade mig der. Okay, ja. Så tror jeg faktisk, jeg har nydt den nu. Ja, det er godt. Så det er en rigtig festsang, du kan bruge til næste gang, du skal holde chokoladefest. Nu synes jeg, vi har siddet herinde et godt stykke tid efterhånden, så jeg kunne godt tænke mig lige at komme ud og sådan, bare lige ud og rulle en tur på skateboardet. Men jeg ved sgu ikke, om der er strøm på. Vil du ikke bare skubbe mig rundt på den? Jo. Vær så god her. Tak. Så er jeg som tjener ved at være klar til, at min herre kommer ud. Nu er han på gangboard. Hvis jeg sidder her, så kan jeg lige stille blive skubbet. Skubber du mig bare i hovedet? Ikke så hurtigt! Åh nej, du løber væk fra mig. Tjener, yeah. Jeg vil gerne skubbes. Jeg kan godt lide, at du bare skubber mit hoved. Ja, det er meget nemmere. Nej, du skal ikke vælge mig. Skal vi den anden vej? Skal vi den anden vej? Du skal gå imod. Alle burde kigge på mig. Ja, jeg kan vildt ikke se noget. Er jeg kun noget? Nej, nej. Hvordan er det, jeg ser ud? Skal vi gå ind igen? Ja. Velkommen hjem her. Har du hygget dig? Ja. Jeg kunne egentlig godt have noget at spise. Ikke sådan en hovedret eller noget, men en lille snackypack. Og jeg har en masse af de der. Jeg har både M&M's og jelly beans. Og jeg vil faktisk godt have nogle jelly beans. Men ikke dem der. Fordi det er som om de er lidt kedelige i det. Og jeg har sådan nogle, der hedder Bean Boozled, som jeg faktisk meget hellere vil spise af. Halvdelen af dem, det er sådan nogle
challenge nogen, der smager mærkelige ting, som rådne æg, sure sokker og opkast. Og jeg vil kun have dem, der smager godt. Så kan du ikke sådan undersøge smag på dem, hvilke nogen af dem, der er de gode, og så spytte de gode ud til mig her. Er det egentlig god? Ja. Hvad for en kunne du ellers tænke dig? Der er nogen med jordbær-banan-smoothie. Men de kan altså også risikere at smage rådne fisk. Det er peach. Hvis den der den er god, så kan jeg godt nøjes med 3. Jeg kan ikke rigtig smage noget mere. Jeg har sådan helt mistet appetitten af at se dig spytte det der lort ud. Nå herre! Jamen altså, man behøver ikke udnytte sin tjener hele tiden, mens man har ham. Men det gør jeg. Jeg har en helt masse pakker. Og jeg skal have streget adresse ud på dem alle sammen. Er du ikke sød og ordentlig det for mig? Jo. Jeg henter det til dig, så rykker vi herover. Jeg er simpelthen blevet udstyret med 3 Sprite Tizes. Og så er det så meningen, at jeg på de her skal strege Gulles adresse ud. Der står altså ikke nogen adresse på den her. Det gør der fandme heller ikke på den her. Vi kiggede så alle igennem, og der var simpelthen ikke en eneste adresse. Jamen, så skal vi bare i gang med det næste. Det næste, der står på min dagsorden, det er, at jeg skal fylde lossepladsen med pap. Så det tænker jeg, det er det næste, vi skal. Lad os komme i gang med at pakke bil. Det er bare fordi, vi skal smide pap ud. Hvem er klar til at køre? Jeg kører for dig den her gang. Tak. Der kan du smide af. Nå. det krasser mig lige her på min albue. Så for høvlet! Så er vi på vej ind til den her genbrugsplads. Det vi skal nu, det er, at vi skal finde ud af, hvor pap skal hen. Så det er det, jeg skal til nu, det er simpelthen bare at fyre noget af det her pap herne i skraldspanden. Så er tid. Hej. Så er færdig. Så for pokker da. Hvad skal der ske nu, Geil? Nu skal vi hjem igen. Okay. Farvel her, genbrugsplads. Jeg kan lige fortælle jer nu, at nu er vi fandme neden kommet hjem. Ja, vi er så. Nu synes jeg godt, du kunne lave en af Sarata-stemmer, du snakkede om. Det vil jeg med glæde gøre. Bestående af en forret, en hovedret og en dessert. Det håber jeg, du handler ind efter. Det er ikke bare sådan 3 hovedretter. Lad os gå ind. Jeg er klar på en 3-retters, når min tjener engang er. Nu skal du se! Forretten, det er kort og godt en osterejesalat. Værsgo. De her special osterejer, de kan godt være lidt tørstige. Så har du et glas. Kan de være tørstige? Ja, ja. Så det har du et glas rødvin og et glas gulvin. Hvad er det? Rød sodavand og hvad? Mountain Dew. du ved bare, at jeg hader ostepops. Du sagde jo ikke, at jeg skulle lave noget, som du godt kunne lide. Jeg går ud til kokken nu og forbereder hovedretten. Kan du ikke give ham dem her med? Det skal jeg gøre. Nu er du sådan set rigtig tjener lige nu. Ja. Ja, lige udover at du står og æder mine rester. Men altså. Jeg skal lige hente din hovedret. Simpel og kort. Pomfritter og flæskesteg. Er det også chips? Det er chips det hele. Kan det noget? Jeg kan i hvert fald knæs. Ja, med lidt tør i halsen. Jeg går ud til kokken. Tak. Smager maden. Ja. Hvor kæft, det er en god hvidvin, du har fået dig. Lad nu være det næste, jeg har at drikke. Jamen, jeg har da ikke spyttet din rødvin endnu. Nej. Bliver det endnu bedre? Giver du drikkepenge? Nej, jeg har taget. F, hvor kunne du godt tænke dig en dessert? Yep, ja, det har jeg vel. Værsgo, der får du en blanding af kage og mælk. Den er faktisk meget god, den der. er det den, der er den bedste af hele retterne? Nu tager jeg den her, og jeg tager din glas, og så siger jeg tusind tak for besøget. Hvad kunne du tænke dig nu her? Så skal vi ud og køre igen. Hvor skal vi hen nu? Du kan få lov til at køre med bil i vaskehal. Og så du kan få lov til at blive i bilen, mens den er i vaskehal. Så smider jeg lige handskerne og smider kluden, fordi det er møj nemmere at køre uden. Den drejer, så sidder der bare en fugleklat der. Og jeg har ikke kørt i den her bil, siden jeg fik kørekort. Så det bliver spændende. Ja. Og afsted, det går! Så er vi faktisk fremme ved... næsten fremme. Vi mangler lige en bil ind foran. Ja. Og så skal vi faktisk bare ind og køre. Eller... Det vi skal, det er, at vi skal ind og have vasket bilen nu. Jeg var fandme bange for det der, dengang jeg var lille. For at sidde inde i bilen imens. Var du? Det er sådan, jeg sagde altid. Jeg vil gerne! Og så når jeg sad derinde... Nej! Så... Kan du komme ud? Så kan vi køre frem.
Det tog også kun, hvad, 25 minutter eller sådan noget. Og så skal vi ud og finde ud af, hvad vi lige gør. Så tager vi den der. Og vel. Accept. Den starter, den starter. Åben, åben, åben. Hey, hallo? Jeg vil bilen! Nej! Jamen, jeg må simpelthen få øje på Molle. Så håber vi, at han hygger sig derinde. Han kører ruden ned. Så går den op. Jeg kunne ikke komme ind. Jeg var så lidt. Der var sådan en åben dør-knap bag mig. Lige snart jeg startede vasken, så kunne jeg bare ikke komme ind igen. Prøv lige at kigge på nummerpladen. Er den ren? Den er ikke engang ren heroppe heller. Nej, den er ikke engang var ren. Det, var, det ikke engang, var det ikke en grundig rengøring? Jo, jeg tog en grundig vask. Nu skal vi huske det vigtigste. Sådan der. Om den er smuk. Jamen, det er da helt vildt. Så fik du lige bilen rengjort, hva'? Ja. Hvad kunne vi lige finde på? Har du noget, du godt kunne tænke dig at lave? Skal vi ikke gå ud og hente to soft ice? Ved du hvad, så giver jeg en soft ice. Jeg skal bare hente den. Ja, ja, ja. Vi skal ud på noget, der hedder... Los Tongstorsjorn. Så holder vi her, Molle. Jeg vil bare lige sige en ting. Ja. Rygning forbudt. Og jeg kunne godt tænke mig en med farvet krymmel. Nogen vil kalde det tutti frutti. Jeg kalder det Bare chokolade. Okay. Der kan du få lov til at hente dem. Jeg rykker op på den her plads. Nu kommer Molle sgu mis! Jeg var hellere åben for ham. Så! Mm, dank. Du skal lige passe på den her. Den er lidt en... den er lidt en vild bas. Krasbørst i en. Hold den knæser. Jeg får det her krævmål for hele ikke. Jeg går ud fra, at vi bare æder vores is nu. Nej. Og så kommer vi lige et smut tilbage, når vi kommer hjem. Nu har jeg været tjener for dig en hel dag. Hvordan synes du, det har været? Jeg synes, det har været fint. Det var ret godt. Det har været tilfredsstillende. Du har afleveret tilfredsstillende resultater. Det kan jeg rigtig godt lide, du har gjort. Godt. Så nu kommer vi ind, og vi kører ind ad hans indkørsel nu. Og så går vi ind, og så laver vi lige en outro. Så er vi kommet tilbage efter at være ude og få en is. Ja. Så derfor, så kan jeg nu for real smide handskerne. Og så kan jeg sige, nu har jeg været din tjener. I 10 timer. Jeg synes faktisk, det har været fint nok. Du har været sød ved mig. Men det er også fordi, at jeg ved, at jeg også skal være din tjener snart. Det kan se i morgen. Så vil jeg sige tak, fordi I så med. Tak, fordi I så med på den her video. Hvis I godt kunne tænke jer at se Guldborg være min tjener, så kan I se det inde på hans kanal i morgen. Og så synes jeg, I lige skal subscribe nu, når I allerede er derinde. Hvis I har lyst og godt kan lide det, jeg laver, så subscribe lige ned under hernede. Og så bliver jeg mega glad. I kan også støtte mig med 29 kroner hver måned ved at trykke på bliv medlem, så får I kun federe content ud. Til sidst er der ikke andet at sige end tak, fordi I så med. Indtil næste gang, så... Peace! I er mine medlemmer, I er mine medlemmer, og jeg elsker jer. La la la!